Hej, jeg hedder Anastasia, og jeg er coffee shop manager her i Espresso House Lyngby Storcenter. Her leverer vi den bedste kaffeoplevelse til alle vores gæster. Vores kaffe er blandt top 5% af hele verdens kaffe. Her er vi alle sammen uddannede baristaer, så vi ved lige præcis, hvordan vi skal lave en kaffe til jer. Hver morgen får vi leveret frisk og økologisk brød og wienerbrød. Senere på dagen kan man også få en lækker friskmurt sandwich. Og derudover har vi også masser af lækre kager fra vores eget bageri i Malmø. Der er altid hyggeligt her i Espresso House, så om du vælger at sidde her med en veninde eller være kaffen med, så garanterer vi en god oplevelse.